præcis. Jeg har været her i Kiev i en måned og lært russisk her på Nova Mova. Det har været virkelig, virkelig positiv oplevelse for mig at være her. Både fordi jeg kan mærke, hvordan mit sprog er blevet rigtig meget bedre, men også fordi jeg rigtig godt kan lide at være i Kiev. Der er rigtig mange caféer lige her omkring, mange små restauranter, hvor man kan spise. Og så er der i går også mange centrale historiske steder og bygninger, som er virkelig interessante. Men jeg tror, det bedste ved Kiev er de mennesker, jeg har mødt. Nogle mennesker kan virke virkelig afvisende og uvenlige til at starte med, men så har de lukket sig op, og så har de vist at være virkelig interesserede og virkelig snaksalige og meget positive. Jeg oplevede den første dag, jeg var her den første mandag. Jeg satte mig op i Mariinsky Park for at slappe af efter undervisningen. Jeg sad godt behageligt med den ene fod på bænken, og så kom der en gammel babushka forbi og begyndte at skælde mig ud over, at jeg sad med foden op. Og jeg gik i forsvarsposition og sagde, at jeg er på det bajo, jeg er inde stander. Hun begyndte at spørge interesseret til, hvor jeg var fra, og du er fra Danmark, hvordan er København? Er det lige så grønt som Kiev? Har I lige så mange parker? Og hun var tydeligt helt forelsket i sin egen by, hvor hun er vokset op og boet hele sit liv. Og vi endte med at snakke på russisk i 2 timer eller sådan noget. Hun var virkelig, virkelig sød og virkelig, virkelig dejlig at snakke med. Så ja, det bedste ved Kiev, det er helt sikkert mennesker, jeg har mødt, men det er også en meget dejlig by bare at være i og se på. Så kom her, det er en god oplevelse.